Hej og velkommen til Expedit. Nu skal I se, vi har lavet et parti af den her motorcykel F800R i en kombination sammen med BMW Motorrad, det er med BMW Finans, og det er Expedit, såvel i farven som i ølgået. Motorcyklen F800R med varm i håndtag, med bordcomputer og med LED-blink. Det er den her motorcykel, som I ser, det er den her farvekombination, alle cyklerne har i det parti, vi har fremskaffet. Prisen vejledende, den er 128.000. Men I kan komme ud og købe motorcyklen med en besparelse helt op på over 43.000 kroner, hvis I laver en finansiering samtidig. Så koster motorcyklen 84.900 kroner. Den kan også købes uden finansiering til 99.900. Men der er et begrænset parti, så det er ud af starthullerne. Først til Mølle, kom ud, få en prøvetur, og vi er klar på en handel. Vi er klar. Ja. Hej og velkommen. Hvornår er videofilmen? Vi er i gang. Vi er i gang. Vi er klar lige forfra. Yep. Det gør vi. Når du er tommel op, så er jeg klar.